Vi har om karbohydrater, også kaldet kulhydrater, der findes i madvarer, blandt andet brød og pasta, ris og kartofler. Kulhydrater stammer fra planters produktion af glukose i de grønne blades fotosyntese. Der findes de simple kulhydrater som f.eks. glukose, fruktose og hvidt sukker, og de mere komplekse som f.eks. stivelse og plantefibre. Der findes 3 former for kulhydrater. Den ene hedder monosaccharid, som består af 1 kulstofring fra glukose, og disaccharid består af 2 kulstofringe fra sukkerrose, maltose og laktose. Og polysaccharid består af mange kulstofringe fra stivelse og cellulose. Okay, her ses et billede af 2 monosaccarider. Når 2 monosaccarider går sammen til disaccharid, fraspaltes vand. Det er fordi, at der fraspaltes et OH og et H på hver sit molekyle, som så fraspaltes til vand. Så herover ses et disaccharid. På samme måde dannes polysaccarider bare med mange flere molekyler. Når der dannes en ringstruktur, som ses herover i et kulhydrat, sker det ved, at carbon nummer 5 reagerer med dobbeltbindingen i H og O-gruppen, og der vil ske en reaktion, som vises her. Den her reaktion kan så ende ud i 2 forskellige slags ringstrukturer. Vi kan have alfa-D-glukose, og vi kan have beta-D-glukose. Og beta-D-glukose, det er den mest sandsynlige glukose, man kan få med 64% chance. Saccarider med 6 carbonatomer, de hedder heksoser, og der findes 2 forskellige typer heksoser. Der findes aldoheksoser og ketoheksoser. Ja, og forskellen på disse 2, det er, at aldoheksose har 4 symmetriske carbonatomer, og ketoheksose har kun 3 carbonatomer. Fischer-projektionerne er det, der angiver, hvor OH-gruppen sidder. Grunden til, at glukosen og galaktosen og fruktosen hedder D, det er fordi OH-gruppen sidder på højre side af carbonatomet, hvilket vil sige dextersiden, som betyder højre på latin. Havde OH-gruppen i stedet siddet på venstre side, havde den heddet L-glukose, da L står for læbus,